Sidste år der vandt du årets talent, og i år så er du så nomineret til årets gensidige kvindeliga spiller 2020. Hvad vil egentlig være det fedeste at vinde? Er det talentprisen, eller vil du være meget fedt at være årets spiller? Jamen altså, det er helt sikkert fedt at blive, vinde årets talent og sådan nogle ting, men når det bliver årets spiller, så er det ligesom alle, så det er ikke kun nogen af os unge, så... Hvad sker der? Det er fordi, du har vundet årets spiller. Nej, yeah. Nej. Er det rigtigt? Ja, det er til dig. Jeg vidste det godt, at du er så dum, du er. Det er derfor, du ikke ville være ind. Ja, jeg skulle lige overrækne til dig. Ja, du har vundet årets spiller. Jamen, så er det. Hvordan det er. Jamen, tak, tror jeg. Jeg er mega glad og stolt. Og at det er Trine, der overrækker, det er jeg rigtig glad for. Hun var også nomineret, og vi er rigtig tætte og har et godt samarbejde. Så jeg er bare glad og stolt. Så kan jeg spørge igen. Hvorfor den betyder mest? Jamen, de betyder begge to rigtig meget. Årets talent, det var et step op i karrieren, og nu årets spiller i ligaen, det er endnu et step op, hvor det ligesom er med alle os, nogle af de ældre spillere. Giver det her så lige ekstra motivation for at gå ud og brænde banen i dag? Ja, det gør det helt sikkert. Jeg glæder mig til at komme ud og vise mig frem og gøre det så godt, vi kan på holdet og kæmpe på holdet. Tak for det, og så lykke igen. Tak. Ej, jeg skærer dig, mand. Ej, du er så dum.